Det er ellers hidtil det største, de har lavet. Ja, det er helt klart det største. Større end vilde svaner og... Jamen, de vilde svaner var på en helt anden måde. Ja. Altså, der var jo lidt kostymer og en masse klip. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Men så havde de jo selv en rolle. Ser vi dem også nu på scenen? Nej, tror de. Det kan være helt rigtigt. Så tog de med ind, ikke bare som scenograf, men også som sparringspartner, så der fik lov til at være med ind over historien. Det var forfærdeligt morsomt. Jeg må have været en hovedpine uden hovedpine, men det var, jeg synes, vi nåede frem til noget. I allerhøjeste grad. Bonnie har jo en viden, som rækker langt ud over vores. Specielt når det kommer til perioder og tider og etikette og hvad man gjorde i 1870'erne i den type hjem, som vi gjorde. Hvad man tror, vi gjorde. Eller hvad man påstår, hvad man gjorde. Hvad jeg tror, det Men i allerhøjeste grad har Bonnie. Jeg synes, at vi har fungeret som et hold. De tre, ja, det har jeg følt rigtig, rigtig hele vejen igennem, og det var, vi var et hold. Og der er kommet mange idéer på bordet, og vi har fulgt nogle idéer, indtil det lige pludselig er gået op for os, at den holder altså ikke vand af den ene eller den anden eller tredje grund, eller at det var ikke så interessant, som vi troede. Vi har været gode til ligesom at komme igennem de diskussioner og de oplæg, der har været. Vi arbejdede virkelig på det. Vi gik i gang der i januar 11 og har haft løbende møder et langt stykke hen ad vejen. Ja. Nogle af personerne og deres rolle var klar fra starten, og faktisk gik jeg i gang med at tegne kostymer allerede i februar. I 2000, ja. Når dronningen siger, at måske har været lidt besværligt, ved du så, hvad det er for nogle episoder, dronningen? Man får jo altid gode idéer, og når man selv har fået idéen, så er den jo uimodståelig. Så må man jo lige samtidig få den diskuteret igennem og finde ud af, om den holder, eller den netop ikke alligevel var lige så god, som man troede. Så når man et punkt, hvor man, om ikke andet, så er der stadighed, insisterer på sin idé, indtil man kan indse, at det måske ikke var helt så god, som man troede i starten. Og den stedighed har vi også brug for. Altså fra os alle tre, det tror jeg nok, vi har været lige stedet i. Jo, jeg tror, vi har altså haft den ting, som vi var holdt vældig stærkt på, og alligevel gik tilbage fra. Ja. Og andre ting, som vi pludselig, for vi først har været lidt negative overfor, og så, det er jo knaldgodt, det kan vi sagt. Det kan den idé er god at bruge. Og det har vi faktisk, jeg kan ikke længere skille den ene ud fra den anden. Nej, men jeg synes også tit, jeg har oplevet, har fået en idé eller en tanke, og jeg har præsenteret den, så oplever jeg lige så ofte, eller endnu oftere, at de har tænkt på den som værende en brændende idé. Altså referencerne til blomsterfesten i Blomstervalsen, og den type ting, som når jeg har præsenteret på dronningen, så har dronningen med det samme sagt, det er en rigtig god idé, og så i virkeligheden tænkt videre af samme vej. Så det har været en sparringspartner? I høj grad. Ja. Det sidste spørgsmål er nu. Har den fyldt meget? Den har fyldt pænt. For den fylder jo også mentalt en masse. Når man først har sagt ja til sådan en opgave, så kører den jo i hovedet på en mange gange. Også når man ikke egentlig hverken sidder til møde eller sidder og tegner. Men den har fyldt pænt, men altså, det har også været sjovt. Det har været virkelig morsomt at have den med sig rundt. Men begynder det store arbejde for dem nu, eller er de stort set færdige med deres skitser? Altså jeg vil sige, for mit vedkommende er det største er min del af arbejdet nok stort set gjort. Nu skal jeg komme ud til at se det, nogle af prøverne, skal se det med på scenen og sådan nogle ting. Se om dit og dat holder op. Nu er det altså spændende. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.